Så, hej så alle sammen. Hej, I kender ikke mig. Jo, det er sådan set Mathias. Vi sidder over ved ham og skal til at lave noget igen. Kæft, det er et skørt navn. Han, wow. Han hedder Marsjadam. Hallo, hvis du hopper. Ej, jeg døde. Jamen, du ved godt, hvis du hopper. Ja, og velkommen til TNT Run. Ja, jeg er nede ved Marsjadam. Man kommer et level ned, længere ned. Jeg er øverst. Jeg er ude nu. Er du helt ude? Ja. Altså helt ude? Ja, helt ude. Ja. Der, jeg falder en tak ned. Det er fordi klodserne, de... That game is currently in progress. Klodserne, de slettes. Mm. Hver gang du går på. Du kommer ned i et længere level eller sådan noget. Jeg kan godt forstå det til en T-run. Jeg hopper ned til Marsjadam. Marsjadam er der ikke længere. Mig og Marsjadam kom ud med det samme. Jeg vil se Marsjadam. Nå, Marsjadam. Det er sjovt, når du... Det er sjovt, når man siger Marsjadam. Marsjadam, jeg hopper over der, hvor du død. Det er da det sidste level. Jeg tror, du vinder. Ej, så er det næste, der kommer ned. Smadrer jeg. Ja. Nej. Jeg har lavet et S. Valg af 115. Tillykke. Vi kan trykke. Hvad for en? Jeg trykker der, hvor du var. Den der. Oh shit. Ja. Er vi lige den samme? Ja. Hey, husk, klodserne flytter sig på et tidspunkt. Ja. Så bare hele tiden løb rundt. Mm. Kom så, Marsjadam. Ja, vi skal have Marsjadam med. Marsjadam, eller hvad han nu hed. Jeg kan ikke huske. Skulle den ikke gerne starte? Jo, men det gør den lige om lidt. Vi kan bare kigge. Jeg står på selv. Jamen, det hjælper ikke. Ah, fuck. Nå, det kunne du bare sagt. Good pig. Der var en, der skrev good pig. Pig. Have a situation that creates staff evidence. Startede vi? Der er en, der kom ind. Hvad hedder han? Hvad hedder han eller hun? Han hedder Matt Penguin. 62. Han hedder Matt Penguin. Hvad hedder ham her? Læs lige. Jeg kan ikke nå det. SD Hove 62. En mærkelig navn, man har. Matt Pingo. Der er noget Matt Pingo. Gal pingvin, står der. 09. Der er spillet. Jeg dræbte en. No! Der var en, der dræbte mig. Yes! Jeg overlever stadig væk. Faldt du ned? Nej, jeg er faldt ned. En ned til Mad Penguin. En tak længere. Jeg faldt en ned til Mad Penguin. Jamen, så er du faldet en tak længere ned. Ja. Du faldt to takker. Hvor er du henne? Jeg er en tak over dig. Jeg nu er kommet en tak længere ned. Nej, der er stadigvæk et level længere. Og hvad? En drik? En drik. En drik. Wow, jeg klarer det godt, det her. Jeg tror faktisk, jeg klarer det her. Matt Penguin, ham der Mad Penguin, han er pingvin. Han hedder Mad. Han faldt ned. Altså helt ud. Ja, han er vist helt ud. Jeg er helt op. Er du? Næsten. Jeg er stadig overlevende. Der er en nede ved mig. Ej, jeg faldt en tak ned. Nej, jeg faldt 2-3 takker ned. Takker. Ja, Mathias, jeg er ved dig. Jeg er herovre. Jeg dræber en.
Nej! Jeg dræbte mig. Ja, jeg blev også dræbt. Det var sjovt. Ja. Hvad skal vi tage? Vi skal tage en, der ikke er brugt. Venstre okay. Nederst. Nederst til venstre. Nederst til venstre? Ja. Den der? Ja. Nej, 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 den kan du ikke tage. Den der? Ja. Okay. Undskyld, det var bare lige Mathias, der rodede lidt rundt med mig. Du ved godt, du dit hoved vender forkert. Gør det? Nej, ikke mere. Gør det? Nej, ikke mere. Okay, jeg sidder bare. Okay, det starter om 3. 2, 1. Wow, jeg vil dræbe Walter. Gå! Nej, nej, det må du ikke. Du ved godt, jeg går efter at dræbe dig. Oh, fuck. Der var en, der allerede faldt ned. Jamen, hallo. Bare hele tiden bliver og hoppe over de streger, du ser. Og så hele tiden løbe hurtigt. For du mister aldrig liv. Mm. Eller hurtighed, eller mad, eller hvad det hedder. Jeg er så hardcore. Nej, det. Whip, whip, oh whip. Ej, jeg faldt ned. Oh whip, oh whip. Jeg er den eneste, der er øverst. Er du snyd? Nej, ikke mere. I'm gonna win this challenge. Jeg kan se dig, Mathias. Ja, du kommer bare aldrig hen på min ø. Du kommer heller aldrig hen på min ø. Du har set, der en, der har lavet det der kæmpe hul i midten. Oh, fuck. Ja, der er en, der har lavet det der kæmpe store hul. Det kunne jeg ikke klare. Det kan jeg ikke finde på. Ah, fuck. Lad være med at komme over til mig. Hey, fuck dig. Skal ikke... Nej, du skal ikke komme ned til mig. Nej, nej, nej. Ikke lag på det her tidspunkt. Nej. Yes. Fuck dig. Hvad? Nej, jeg valgte den. Ja. Ikke gang til. Dræber dig så bare højere op i øverst hjørne. Ja, jeg kan godt se det. Den er. Ja, ja, kom nu. Forkert. Nej, jeg dør ned den. Åh, jeg kan se dig. Hej. Åh, hvad hedder han? Hvad hedder han? Ja, det er den samme. Dark Ray. Han bliver ved med at følge efter os. Vi må smadre ham. Vi må vinde over ham. Jeg kom. Jeg smadrer dig. Du skal ikke smadre dig. Vi er et team. Ja, vi tager ham her. Okay. Ja, vi prøver at komme ned. Ja, her. Der tager han til hånden. And the game starts. Kan vi... Kom nu, game start. Jeg kan lige løbe forbi, sådan så han ikke kan hoppe over det. We can do. Hey, vi laver det der kæmpe hul. Ligesom ham, der er der og den anden. Det er KF ned. Jeg skriver bare et eller andet. Caps is two words. Caps. Cap lock. Jeg skrev PN15. PN15. Okay, der står, at den starter om 20 sekunder. Jeg kan nå at dræbe regnbuemanden. Hvad hedder han? Wizkid Wonder Apps. Whiskey Wonder Apps. Apps, det er musik. Stå nu stille. Jeg kan ikke læse, når du rykker dig. Der står Whiskey Wonder Apps. Det der har jeg ikke tid til. Okay, det starter nu! Ah! Ej, hello, der var en, der røg ned med det samme. Han lavede bare et hul. Vi er et team, ikke også? Vi skal prøve at dræbe dem. Ja, jeg prøver også. Godt. Hey, hvorfor falder regnbuemanden ikke ned? Regnbuemanden står stille. Kæft, han er hacker. Det er han. Ja, han bruger... Bare rolig, jeg fik ham to hacker ned. Han bruger fall hack. Wow, blindhed. Har du også det? Nej, det har jeg ikke. Der er jeg. Kan godt se hele arenaen. Det kan jeg også. Jeg er øverst op. Er du det? Nej. Er du ikke? Nej. Endelig, nu er det mig, der er øverst. Kom så. Nej. Jeg faldt en tak ned. To. Jamen ja, jeg faldt en. To tak ned, ja.
Jeg kan høre din lille bror på mikrofonen. Christian, okay. Du får en is, hvis du går din vej. Ej, Christian, helt ærligt, lad være med at sove. Oh, der faldt armor ned til mig. Ej, Christian, lad nu være. Nu er jeg nederst. Jeg må bare ikke. Jeg må ikke. Yes! Nej, du dræbte mig. Yeah! Yes! Okay, jeg er i spawn. Ja, jeg går bare ind i... Råstrej. Jeg er inde i den midterste og nederste. Altså nederste. Råstrej, walk. Skynd dig. Der er kun 3 sekunder tilbage. Jeg vil gerne prøve skråstrej parkour. Jamen, den prøver vi bagefter. Lige ind. We will be right back after these words. TNT One starter snart. TNT. Hvordan klipper man egentlig så noget derude? Ja, det ved jeg. Jeg kan godt prøve det. Hvad for en tog du? Midterste og nederste.